Måling af blodtryk med Kivex ARD 767 blodtryksapparat. Tillykke med dit komplette digitale blodtryksapparat. Blodtryksapparaturet leveres med et praktisk etui, således at du altid har dit udstyr samlet. Kivex ARD blodtryksapparatur består af en monitor, en manchet, en vejledning samt batterier. Isæt batterierne bag monitoren. Påsæt luftslangen på apparatet. Pres let til den sidder korrekt. Før målingen anbefales, at du sidder afslappet 5-10 minutter. Sæt manchetten som anvist. Du skal kunne få 1 eller 2 fingre ind under manchetten. Sidder den korrekt, vil den hvide indeksmarkering være ud for den hvide markering på manchetten. Manchetten skal under målingen være i niveau med hjertet. Tryk nu start på apparatet. Målingen starter automatisk. Manchetten vil stramme lidt, det er helt normalt. Tallene på displayet vil skifte. Målingen foregår, når trykket i manchetten falder og hjertet på displayet blinker. Sid helt stille. Målingen afsluttes, og dit blodtryk aflæses. Vi anbefaler, at du læser den vedlagte vejledning for flere informationer. Yderligere oplysninger kan fås på www.kivex.dk.